Sociale medier er en nødvendighed for mig i min hverdag, og de betyder rigtig meget for mig. Jeg bruger de sociale medier til alt fra at kommunikere med mine venner og familie. De sociale medier betyder for mig, at jeg kan være opdateret på mine venner og veninders liv, selvom jeg ikke er i det samme rum eller sted som dem lige nu. Og så selvfølgelig bruger jeg det også til at se nogle sjove videoer og sende dem rundt, så man lige får et smil på læben i ens hverdag. Og så bruger jeg dem selvfølgelig også til noget inspiration, altså med indretning af værelse, eller hvilket tøj man kan se de kendte brugere går i og sådan noget. Og så, når det er sagt, så bruger jeg det også til at sælge og købe både sko og tøj. De sociale medier betyder en hel del. Jeg kan holde mig opdateret og dele mit eget liv. Det for mig betyder, at jeg kan være til stede overalt, uanset tid og rum. Jeg kan for eksempel følge med i New York, selvom jeg sidder i et klasselokale i Danmark. Den bedste funktion ved de sociale medier er, at jeg kan kommunikere med rigtig mange mennesker på en gang, bare med den samme app. Og det betyder også, at jeg kan arrangere rigtig mange ting rigtig hurtigt og rigtig nemt. De sociale mediers funktion for mig er, at jeg kan dele min hverdag og gode øjeblikke med mine nærmeste. Online overskud for mig er, at for eksempel man får en god eller sød besked fra en ven, eller man ser en god og positiv opdatering på ens væg. Det, der giver overskud på de sociale medier, er, når folk deler en rørende video, eller bare en video, der gør, at man får overskud til at gøre en forskel i ens hverdag. Online overskud for mig er, når mine venner deler gode og sjove øjeblikke på Snapchat. Så bliver jeg nemlig selv glad og får lyst til at dele lignende øjeblikke med dem. Online overskud for mig er, når jeg kan få søde beskeder eller sende søde beskeder, eller når jeg kan blive inspireret til at gøre gode ting for mig selv eller for andre. Jeg har overskud på den måde, at som hvis en af mine venner sender mig en sjov video, så kan man lige få et smil på læben og få noget overskud der, både online og in life.